Simon, så jeg er fri. Okay. Oh, would you look at that? Hvor er mit hoved? Big chunk is... Hvor er mit hoved? Hvad er det? Jeg har ikke noget hoved! Hvad? Jeg har heller ikke nogen våben! Okay, nu har jeg våben. What the fuck? Jeg har ikke nogen... Har jeg abilities? Okay, jeg har abilities, men viser ikke, jeg har nogen. Hvor er min hovedbjørn? Hallo? Hvor er min... Jeg loader. Nu loader jeg, ved ikke hvorfor jeg loader.